Det ender faktisk med, at jeg går i en periode og har det rigtig, rigtig dårligt med mig selv. Og synes, jeg er måske lidt ensom, og kan ikke rigtig se, hvad jeg måske er til for. Jeg snakker ikke med nogen om det, og det er jo nok det værste. Og det betyder faktisk, at jeg på et tidspunkt når til et sted, hvor jeg siger, at nu vil jeg ikke rigtig leve mere. Og nu vil jeg gerne tage livet af mig selv. Jeg hedder Theodor Gjerding, og jeg er 25 år, og så er jeg landsformand i foreningen Selv Ungdom. Det starter faktisk ret tidligt for mig, fordi det er allerede, da jeg er blevet 12 år, der begynder man at opdage, at jeg ligesom har nogle andre udfordringer, end andre børn på 12 år måske har. Meget svært ved at koncentrere mig, meget svært ved at sidde stille, har meget temperament, nok også mere end hvad normalen er. Så det er lidt som at have sådan følerne ude hele tiden. Det var på daværende tidspunkt i hvert fald et ret stort nederlag for mig. Lige pludselig var der noget galt med mig. Og det gjorde blandt andet, at jeg fortalte ikke nogen om. Og de her piller, jeg skulle begynde at tage, Ritalin, det var også noget, jeg tog sådan i skjul. Jeg blev rigtig dårlig til at tage min medicin. Og husker ikke så meget at tage den. Så går min kæreste også fra mig. Og det er jo også lige nok det, der lige skal til, før det hele flyder over. Det ender faktisk med, at jeg går i en periode og har det rigtig, rigtig dårligt med mig selv. Og synes, jeg er måske lidt ensom, og kan ikke rigtig se, hvad jeg måske er til for. Og jeg snakker ikke med nogen om det, og det er jo nok det værste. Og det betyder faktisk, at jeg på et tidspunkt når til et sted, hvor jeg siger, at nu vil jeg ikke rigtig leve mere. Og nu vil jeg gerne tage livet af mig selv. Og min mor bor på det her tidspunkt på 3. sal ude på Østerbro. Og der sætter jeg mig op i ruden og tænker, nu så må jeg jo hoppe ud. Fordi så er det jo ligesom, så er det ligesom overstået. Så skal jeg ikke gå og have det sådan her, og så løser alt sig på en eller anden måde. Men så begynder jeg også at kalkulere over de her ting. Og det er jo på en eller anden måde, det er jo meget skræmmende, at man kan sidde og være så gennemtænkt, når man gerne vil tage livet af sig selv. Men jeg sidder også og funderer om, der er nok ikke langt nok ned. Fordi altså det er 3. sal, men det er jo sådan en Østerbro-lejlighed. Så hvis jeg falder ned, så risikerer jeg at invalidere mig selv. Og det er jo ikke meningen. Altså det skal være det er enten eller. På en eller anden måde, så når jeg frem til, at det dur ikke. Og kommer måske også lidt til bekendelse og ender faktisk med at gå ind til min mor. Meget, meget ked af det. Og fortælle, hvordan jeg har det. Jeg møder psykiatrien for første gang, sådan rigtig, altså på den ubehagelige måde. Med at blive tjekket og med at få taget min snørebånd ud af mine sko. Jeg kan komme ind i et lokale, hvor der jo ikke er noget. Og der bliver låst efter mig. Der er ikke en plastikpose i skraldespanden, fordi man må ikke kunne tage livet af sig selv. Ja, det er virkelig ikke rart at være der, i hvert fald. Det, der bliver vendepunktet for mig, det bliver jo nok, at jeg for det første får jeg får faktisk en rigtig god behandling på Bispebjerg, hvor jeg har været indlagt. Jeg bliver tilknyttet en psykiater, men også en socialrådgiver. Der er hun fantastisk dygtig til at få mig til at indse nogle ting. At komme væk fra det tror jeg ikke, jeg kommer. Nogensinde. Men det handler for mig om at have kontrol over det, og vide, hvorfor jeg gør det, og at det er mig, der styrer. Jeg har det jo godt nu. Omvendt så kan man se positivt på det. Der er aldrig rod i mine ting, og jeg kan altid finde mine ting. Så på en eller anden måde, at der er jo ikke noget forgjort i, at jeg har nogle udfordringer, som andre ikke har.